breaking news, Copenhagen in terror and fear as a hostage situation unfolds right now. Metrotog blev kapret mellem Kongens Nytorv og Nørreport. Metroselskabet har registreret, at der er nogen, der bevæger sig ind på en station i den nye del af metroen. Hvad er det for en station? Marmorkirken. Det her, det er Philip Nørgaard. Philip, han er øverstkommanderende for PET's terror-taskforce. Det betyder, for det øjeblik, at terror bliver sagt, så er der kun én chef, og det er Philip. Vi har mange, der har sat sig på, at du er den rette til at stå i spidsen for det her. Jeg kan kunne tro på, at du kan holde ud koldt, Philip. 6 måneder sad han som gissel, inden han flygtede. Jeg så som gissel, og det var helvede til. Og jeg er kommet videre. Kan vi to ikke komme videre? Vi har forfløjet, og det er slut nu. Jeg kan godt skille ting ned. Tror du, de har tænkt sig at slå os ihjel? Det eneste, vi ved lige nu, det er, at de kommunikerer på engelsk, og de vil have 4 millioner euro. If you're unsuccessful in collecting it, the people who are down there with me will all die. Vi har 3 gisseltager, 13-15 gissel. Hvem står ved det her? Det ved vi ikke. I will let you do an interview with one of my hostages in your TV show. I'm not afraid of you. There's nothing you can do to scare me. We'll see. Vi skal tage en beslutning.